Hvis man er på jagt efter et savnomspundet væs, så må man bruge savnomspundet udstyr. Hvem ved, hvad vi mon finder? Det her land, det har huset utallige fantastiske væsner. Feer, nisser, kæmper, ej. Hvad? Det er forfærdeligt. Fandt I kæmpen? Hvad har I nu? Vi fandt irsk mad. Vent, fandt I to mad og flygtede jeres far? Vera! Er du uskat? Ja, jeg faldt bare ned i et hul. Vera, det er altså ikke et hul. Det er et kæmpe fodaftryk. Nu stopper I. Ved I, hvor stort noget skal være for at kunne lave så stort et fodaftryk? Så stort! Vi får vist brug for nogle større savnomspundne våben. Jeg sagde det jo! Mystiske væsner! Hvad? Nu ved jeg, hvad det er! Du taler jo med irsk accent! Sludder! Velgør ej! Okay, kæmpe! Så er det dig og mig! Vandian! Hvad har du gang i? Alle mystiske væsner er kæmper nemmeste besejrer! Det har jeg aldrig hørt før. Slangebøsser, børn med bønner, de er mere bange for os, end vi er for dem. Overgiv dig, de bedst. Frygten står malet i dine øjne. Eller dit øje. Åh, nej. Se selv. Han er også bange for os. Det er ikke os, han var bange for. Okay, det lykkedes ligesom Scooby og jeg at få et helt rent fingeraftryk. Nu har vi ham. Hvad har I dog brug for at vide, udover at han er 30 meter høj? Vera, hvad har du gang i? Hvad? Hun spurgte dig, hvad du har gang i. Åh, Susan, du har valgt det værste tidspunkt at blive hypnofil på. Er hun bange for folk, der er hyper? Nej, det betyder, at hun elsker alt, der er irsk. Jeg er altså faktisk bange for folk, der er hyper. Men det er bare et pudsigt sammentræf. Sporene ender her. Olie? De her fodaftryk er ret dybe. Gad vide, om der findes oliereserver under hele det her område. Det vil gøre jorden, min forfædres slot ligger på, endnu mere værdifuldt. Jeg tror, det er på tide, vi graver lidt dybere ned i den lokale historie. Er I sikre på, at I er okay? Vi har det fint, unge Angus. Jeg synes bare, det er vildt, at vi rent faktisk støtter på en kæmpe. Jeg sagde det jo. Men I vil jo ikke høre efter. Folk hører aldrig efter. Hey, hvad er det, du laver, unge dame? Scooby, oversæt tak. Hvad er det, du laver? Undersøger sagen. Jeg leder efter noget, der kan fortælle os mere om den der kæmpe. Undersøger sagen? Jeg har undersøgt sagen, og resultatet står klart. Pak sydefrugterne og kom ud af det her forbandede sted, inden vi alle sammen bliver kvæst. Beklager, hr. McQuaid. I er midt i et mysterium fra fordomstid. Gale. I er alle sammen rablende gale. Hey, er det der mit stamtræ, du undersøger for spor, du? Scooby. Der tvivles på Iders metode. Hey, hvad er det her ligesom? Det ser ud til at være et gammelt kort. Dette kort antyder, at i gamle dage, da Maxine reagerede over Ballyhale, var landet fyldt med overnaturlige væsener. Feer, vampyrer, genfærd og andet. Mennesker turde ikke gå omkring. Slottet gemmer tydeligvis på mere end det, vi kan se.